Sidder her med huden på og kigger over vandet, og kan mærke på mig selv, at mine følelser de er blandet. For nu er man endelig fri for det faglige galskab. Hjertelig velkommen til Dimensionen. Hele dagen var en drømmedag, men jeg ved, man kommer til at savne hverdagens fællesskab. Nu går vi ud af 3.G, fik overstået ATSAP og indtaget valg-T. En tro på sig selv, en tro på, at man kan, og at man får støtte fra andre, der udtrykker tillid til, at man kan klare udfordringerne. Jeg synes, det var et tankevækkende svar. Hun sagde ikke, det kræver intelligens, det kræver gode lærere. Nej, det vigtigste er at tro på sig selv. Tro på, at lad mig høre jer skrige. For vi er fuldstændig fri nu, og ja, vinteren er forbi nu, og det er os som solen, den skinner på. For vi er fuldstændig fri nu, og ja, vi kan gøre hvad vi vil nu, for det er os som solen, den sidder på. Skal ud og ramme en brænder, som var det et af de 10 bud. For vi ved, den skal have fundet med. Den tager ganske sommerland. Vores sidste køretime, inden vi for alvor blev kastet ud i livets bravende trafik, det har så været gymnasiet. Vores gymnasietid har uden tvivl været noget særligt. Hvis man nogensinde bliver i tvivl om, hvad man er værd, så skal man bare lige kigge på hovedet. Tak. Til de studenterfester, smukke piger, jeg selv skal gøre livet skønt. Tag en drink på min regning, det er jo bare med min lov. For vi får